Hej. Jeg vil gerne fortælle jer i dag om blandt andet, hvorfor der er gået i gang med laserbehandling, som jeg har lavet et par opslag omkring. Det hele startede jo tilbage i august måned sidste år, hvor jeg fik mig en dreng, som der jo også var yndlingsbarnet. Det endte i kejsersnit. En rimelig voldsom oplevelse, fordi der var så mange ting, der gik galt der. Først var han så født 4 uger for tidligt. Jeg havde fået graviditetsbetinget sukkersyge. De havde mistanke til, at han også var blevet stor. Og der var en lang række problemstillinger. Og udover det havde jeg så 2 år forinden fået mig en datter, hvor jeg også fik kejsersnit. Og efter kejsersnittet startede jeg faktisk med at begynde at døje med for hård mave, hvor jeg kunne komme af med min afføring. Det opdagede de alt for sent, som der så resulterede i en høj dosis af afføringsmiddel. Og det har jeg så været på on-off, når de har ment, at jeg skulle starte og stoppe og alt muligt. Det har så resulteret i, at jeg stadigvæk går og døjer med min mave, med at komme af med det, og om det er for hårdt. Udover det er der kommet en række andre problemstillinger også, som at jeg er blevet oppustet. Jeg har ondt i min mave hele tiden. Jeg har nogle gange svært ved at spise, og jeg tvinger mig selv til at spise noget og drikke for den sags skyld. Jeg har generelt smerter i hele maveregionen, som der stråler ud i arme og ben. Jeg er træt og uoplagt. Jeg døjer med utilpasset i løbet af dagen, svimmelhed. Jeg kan heller ikke som sådan noget med som at gå ud og gå lange ture eller gå på motionscenter og træne, uden det resulterer i, at jeg bliver vanvittigt dårlig. En af gangene troede jeg simpelthen, at jeg skulle besvime, og vidste ikke engang, hvordan jeg skulle komme hjem. Jeg døjer med kvalme. Jeg har hedeture. Ja, jeg tror næsten, det er snart med at huske det hele. Hold på vandet døjer også rigtig, rigtig meget med. Så er jeg blevet tilbudt at få noget ultralydsscanning. Og der kunne de konkludere, at jeg har en del arvæv, der sidder i og omkring mit ar i forbindelse med kejsersnit. Jeg har fået taget mig en kikkertundersøgelse for at se efter noget med tarmen, og den er heldigvis sund og rask. Derudover har jeg så ved at læse mig frem til, hvad der jeg kan gøre, og der falder over det her laserterapi, som der så kan gå ind og blødgøre noget af det arvæv. Det kan ikke komme til at fjerne det. Så skal man igennem en operation, men en operation vil også kunne resultere i, at der kommer endnu mere arvæv. Det vil sige, at problemerne de vokser sig bare større. Så det er jeg så gået i gang med, og det er derfor, du så kunne se, at jeg har lagt de her opslag op omkring laserbehandling. For simpelthen at prøve at se, om det kan hjælpe, fordi det, jeg har fået at vide, det kan være en af grunden til, at jeg kan få mig tabt. Fordi jeg har jo selvfølgelig fået taget en del på under min graviditet. Jeg har fået tabt rigtig meget, men de sidste kilo har jeg rigtig, rigtig svært ved at få mig tabt. Og en af dem kan være, at det arvæv, som de har fundet ud af, sidder på mange af mine organer, som der er med til at hjælpe, at jeg kan få mig tabt. For eksempel omkring min tarm, der sidder det også. Så derfor vil jeg prøve nu at se efter, om det kan hjælpe til at få det blødgjort lidt og gøre sådan, at jeg ikke er så hård, fordi jeg har været utrolig meget hård nede ved maven. Både i selve arret, men også rigtig meget ovenpå andre steder ved min mave. Så det er simpelthen derfor, at jeg er gået i gang med det. Og jeg vil så også lægge en masse andre videoer op løbende. Eller opslag, hvor jeg kan se, fordi det er selvfølgelig ikke kun det her, det bliver en lang rejse for mig, med alt muligt, der skal tjekkes igennem, hvorfor det er, at jeg har det, som jeg har det. Og min næste scanning, jeg skal til som en CT-scanning, bliver først i slutningen af august måned. Så for mig synes jeg, det er rigtig, rigtig lang tid til, hvis jeg ikke kan bare på en eller anden måde begynde at få det mere godt, eller i mindste kunne holde til at komme ud og gå mig en lang tur, så jeg kan komme i gang med mit vægttab, eller
komme op i mit motionscenter, som vi har lige der omkring, hvor jeg bor. Så en af dem, det er i hvert fald den her laserbehandling, og senere i dag skal jeg faktisk op og have taget nogle blodprøver op ved lægen, for at se efter, om der er noget der. De kan se, der kan være skyld i, at jeg både har det, som jeg har det, men også, at jeg kan have svært ved at tabe mig. Så I skal nok få lov til at følge med i min lange rejse omkring med at få det bedre, efter at have fået kejsersnit og få tabt sig. Fordi jeg ved, at jeg ikke er den eneste, der sidder derude med en masse problemer, efter man har fået sig et barn via kejsersnit. Og måske også flere. Jeg har fået 2 børn ved kejsersnit. Det første, jeg fik, der var der ikke nogen problemer bagefter. Men det er der så kommet ved nummer 2. Og det er så derfor, jeg tænker nu skal der gøres noget, for nu er der snart gået et helt år siden det var, at jeg fik ham. Og tingene er stadigvæk ikke blevet bedre endnu. Men desværre vil lægerne heller gøre noget, før det er, at der er gået noget tid. Og det har jeg fået så mange gange, at du har jo lige født, og kroppen skal jo lige, men nu er der snart gået et år, og endelig har jeg fået lov til nu at komme til en CT-scanning. Det skal jeg så bare også gå og vente lidt tid på, for at se efter, om der er noget, de kan se derinde. Så, men det var alt for nu, og I skal nok få noget mere at vide. Så følg endelig med, og vi ses derude. Ha' det godt. Hej.